Godt, Maja. Hej Dorte. Jamen jeg er ude at løbe her. Og det er jo endnu en af de ting, vi to har sammen. Det er rart at have en løbemakker, der kan trække en op, når man selv er flad. Og det synes jeg faktisk, vi er meget gode til. Så supplerer vi hinanden godt. Så jeg satser på, at 2015 bliver der, hvor vi snupper det halvmarathon, vi har talt om. Kæmpe tillykke med dagen. Vi ses. Dorte, du inspirerer mig med alle de bøger, du læser. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre uden dig til at finde nye bøger til mig. Og det betyder også, at du er blevet min bogpusher, fordi jeg har faktisk altid et lille udvalg af dine bøger liggende herhjemme. Og lige nu, der glæder jeg mig til at gå i gang med Lars Kepler.